Velkommen til dybdeafspændingen Yoga Nidra. Find dig godt til rette ved at ligge på en yogamåtte eller en madras med et tyndt tæppe over dig. Når du ligger ned her, så lig på ryggen med armene lidt ud fra kroppen og håndfladerne opad. Fødderne er i hofteafstands bredde, og hvis du har brug for lidt blødt i baghovedet, så kan du lægge et tæppe eller noget andet. Jeg er sikker på, at du ligger behageligt og godt og kan være helt stille med kroppen de næste 25 minutter. I afspændingen vil jeg guide dig igennem de forskellige dele af kroppen, og vi vil lave nogle visualiseringer til sidst i Yoga Nidraen. Når du mærker kroppen, så prøv at acceptere det, du oplever, uden at evaluere det eller tænke over det. Det er helt normalt, at der er spændinger i kroppen, ubehag, måske endda smerter. Og det vil uden tvivl transformere sig i løbet af afspændingen, når sindet bliver mere stille og kroppen mere afspændt. Lad os begynde afspændingen med ganske simpelt at lytte til lydene omkring os. Og lyt til dem som en stor symfoni af toner og klange. Du kan også fornemme rummet, din krop, der ligger her i rummet, væggene, loftet. Og igen vend tilbage til lydene. Og måske du bemærker, at du ikke rigtig lytter, så er det nok fordi du ligger og tænker. Hvad tænker du på? Kan du opleve dine tanker på samme måde som du oplever lydene? Lad dem komme og lad dem dampe af igen. Du er den, der oplever dine tanker og lyden omkring dig. Du kan også vælge at lytte til en lyd ad gangen. Og så tag den næste lyd. Og den næste lyd igen. En lyd ad gangen. Og igen vend tilbage til alle lydene på én gang. Uden du behøver at tænke på, hvad du lytter til. Bare oplev lydene. Lyden, og hvis der er tanker, hvad tænker du på? Kan du undgå at blive ubevidst, når du tænker? Kan du opleve dine tanker? Og holde dig vågen og bevidst. Sig til dig selv. Jeg vil holde mig vågen og bevidst. Jeg vil opleve Yoga Nidra. Og nu lyt til lyden af dit åndedræt. Det er en lille subtil lyd, men alligevel nok til du kan høre det. Lyden af dit åndedræt. Og måske blander lyden sig med andre indre lyde. Og så kom ind i kroppen og mærk hele kroppen. Fra fodsålerne til toppen af hovedet. Og oplev, at kroppen ligger helt musestille her. Stilheden i kroppen. Og med udgangspunkt i den stillhed, mærker du kroppen, der ligger og trækker vejret. Maven, der hæver sig på indånding. Og maven, der
slapper af og sænker sig på udåndingen. Du skal ikke trække vejret, det finder kroppen ud af. Men du oplever dit åndedræt. Oplev, hvordan maven slapper af på udåndingen, og hele kroppen, der slapper af. Hver gang du ånder ud, giver kroppen slip, og når du ånder ind, bliver kroppen fyldt med livsenergi og prana, som strømmer ud i hver eneste celle i kroppen. Og på udåndingen, kroppen, der giver slip og bliver tung. Kroppen, der bliver tungere og tungere. På hver udånding, overgiv dig til madrassen. Og på indåndingen, strålende, kærlig, lysende energi, der strømmer ind og fylder hver eneste atom, hver eneste celle i kroppen. Og nu laver vi en teknik, der hedder Sankalpa. Sankalpa betyder et frø, som du kan plante i dit sind, som en beslutning eller en intention om noget, du ønsker skal manifestere sig i dit liv. Det er altid positivt og fremadrettet, og altid formuleret, som om det allerede er sket. For eksempel, jeg er sund, jeg er lyksalig. Og virkelig mærk, at det er sådan. Det frø er der allerede. Og det kan vokse og gro, hvis du nærer og vender det. Hvis du har en kort sætning, som et frø, du kan plante i sindet, så kan du gentage sætningen 3 gange nu. Husk altid noget positivt og noget fremadrettet. Formuleret som om det er sket. Du kan også visualisere det. Og vigtigst af alt, mærk, at det er sådan. Og det vil vokse og gro, hvis du nærer det og vander det. Et frø, som du kan plante i sindet. Og så går vi igennem de forskellige dele af kroppen. Jeg nævner for eksempel højre tommelfinger, og så mærker du og visualiserer dine tommelfinger. Prøv at mærke så tydeligt som muligt. Men du skal ikke anstrenge dig. Bare lig og flyd med. Og sådan går vi ganske hurtigt igennem kroppen. Og du ganske simpelt visualiserer og mærker godt efter. Så vi starter med at mærke højre tommelfinger. Og så pegefinger. Lange fingre. Ringfinger. Lille finger. Alle fingrene. Håndfladen. Bagsiden af hånden. Hele hånden. Højre håndled. Underarm. Albue. Overarm. Højre skulder. Armhule. Siden af brystet. Højre talje. Hofte. Højre lår. Knæ. Skinneben. Lægmuskel. Højre ankel. Hæl.
fodsål, svang, midten af fodsålen, trædepuderne, højre store tå, anden tå, tredje tå, fjerde tå, femte tå. Og nu oplev hele højre side af kroppen. Mærk hele højre side af din krop. Og så til venstre side, venstre tommelfinger, pegefinger, lange finger, ringfinger, lille finger. Alle fingrene, håndfladen, bagsiden af hånden, hele hånden, venstre håndled, underarm, albue, overarm, venstre skulder, armhule, siden af brystet, talje, venstre hofte, venstre lår, knæ, skinneben, lægmuskel, ankel, venstre hæl, fodsål, midten af fodsålen, svang, trædepuderne, venstre store tå, anden tå, tredje tå, fjerde tå, femte tå. Hele venstre side af din krop. Hele venstre side. Og nu til bagsiden af kroppen, højre endeballe, venstre endeballe, højre side af lænden, venstre side af lænden, højre side af ryggen, venstre side af ryggen, hele ryggen. Mærk hele ryggen. Hele ryggen. Nakken. Rygsøjlen. Bagsiden af hovedet. Toppen af hovedet. Hele bagsiden af kroppen. Hele bagsiden. Højre øre. Venstre øre. Højre tinding.
venstre tænding, panden, højre øjenbryn, venstre øjenbryn, øjenbrynscentret, højre øje, venstre øje, muskulaturen omkring øjnene, næsen, næsetip, højre næsebor, venstre næsebor, højre kind, venstre kind, overlæbe, underlæbe, tunge, tænderne, mundhulen, hage, hals, højre kraveben, venstre kraveben, højre side af brystkassen, venstre side af brystkassen, hele brystkassen, hele brystkassen, fordybningen under brystkassen, mellemgulvet, navleområdet, den øverste del af maven, højre side af maven, venstre side af maven, den nederste del af maven, hele maven, hele maven, underlivet, kønsorganerne, mellemkødet, endetarmsåbningen, hele højre ben, hele venstre ben, hele højre arm, hele venstre arm, hele hovedet, hele torso, og nu mærk hele kroppen, hele kroppen, hele kroppen. Og oplev nu dit øjenbrynscentre lige mellem de to øjenbryn. Og så gå tilbage i det indre rum lige bag ved dit øjenbrynscenter. Et indre rum, hvor din bevidsthed kan hvile sig. Det er her, du oplever dine drømme om natten. Men lige nu bare vær i rummet. Hvis du kigger frem mod bagsiden af dit øjenbrynscenter inden for rummet, så kan du visualisere. Prøv at forestille dig, at du står på en strand en tidlig morgen og kigger ud over havet. Du ser solen, der hæver sig i horisonten, farverne på himlen, solen, der reflekterer i havet. Og se det så tydeligt som muligt, alle farverne. Der er dufte. Du mærker sandet under fødderne.
Du står der en tidlig morgen og føler dig et med naturen omkring dig. Og nu forestil dig, at du går en tur i en skov en sen eftermiddag. Du går lige så stille hen langs skovstien. Og igen ser du alle farverne omkring dig. Se træstammerne. De store gamle træer. Og du kigger op og ser solens lys, der skinner ned igennem trækronerne. Der er blade fra sidste år på skovbunden. Blomster. Se på dig selv rundt i skoven. Din egen indre skov. Måske møder du nogle dyr i skoven. Der er så skønt og stille i skoven. Der er dufte. Fuglene synger. Nu kommer du til en lysning i skoven med en skovsø. Du ser søens helt rene, stille vand og bladene fra sidste år på søens bund. Og nu læner du dig ind over søen og ser dit eget spejlbillede i søens blanke vand. Og du går videre igennem skoven. Nu kommer du ligesom ud af skoven og kigger ud over et landskab. Marker, frugtplantager, små huse. Det hele det summer med sommer og liv, insekter og fugle. Du sidder på en lille bakketop og kigger ud over det nu. Nu får du øje på en bygning. Det ligner et tempel eller en kirke. Et sted til fejring og fordybelse. Og du får lyst til at gå hen til bygningen. Se dig selv sidde inde i den bygning nu. Du mærker energien. Fredfyldte, meditativ energi. Du sætter dig ned og lukker øjnene. Der bliver hurtigt helt stille. Se dig selv sidde der i en dyb meditation. En dyb, fredfyldt meditation. Du oplever lyset i hjertet, der skinner og stråler ud i hver eneste celle i kroppen. Nu kom tilbage til hele kroppen, der ligger her på gulvet. Mærk hele kroppen. Hele kroppen, der ligger her på gulvet. Hele kroppen. Om Tat Sat. Yoga Nidra er forbi. Men inden du kommer ud af Yoga Nidra, så gentag din Sankalpa 3 gange. Den beslutning, intention om noget du godt vil manifestere i dit liv. Gentag din Sankalpa 3 gange. En kort sætning. Positiv og fremadrettet. Om Tat Sat. Yoga Nidra er forbi. Og langsomt kan du komme ud af Yoga Nidra ved at vippe lidt med fødderne, bevæge hænderne, og bare være i kontakt med kroppen. Og derefter kan du langsomt åbne sanserne ved at lytte til lydene først. Så bare vær til stede lidt, giv dig god tid. Vær med kroppen og langsomt åbne dine sanser op. Vent med at åbne øjnene, til du kommer op og sidde. Når du åbner øjnene, så bare kig et sted på et punkt. Tag det ind, tag farverne ind.
Giv dig god tid til at komme ud. Brug din sans og brug en sans ad gangen. Om Tat Sat Yoga Nidra er forbi.